Jeg tænker, at det godt kunne være videotid igen. Men jeg har ikke lavet ret meget med hestene på det sidste. Fordi vejret har været rimelig vildt. Så jeg tænker, at vi kan prøve at lave en video, hvor jeg deler lidt hestetanker, og så kan I kigge på nogle fine heste. Vinterheste imens. Jeg kan måske vise lidt af det, som jeg har gjort. For jeg har lavet lidt. Så god fornøjelse med det. Hej så længe. I det hele taget, så tror jeg, at hestene har det rigtig dejligt med det vinter. De synes, det er lækkert, at det er koldt, og det er tørt i det hele taget. Der er ikke noget mudder, og der kommer ikke en masse regn. Og de har en god pels til at gå det hele i møde med. Så det eneste er, at omstændighederne kan være lidt besværlige med alt det sne og frost. Du får skåret af, min ven. Ja. Sådan. I januar blev jeg enig med smeden og mig selv om, at det ville være godt at prøve at tage Syrpas sko af. Hun har gået med forsko i mere end 10 år, og det har fungeret rigtig godt. Men i al sneen har de mere været som sneklampefremkaldere og glatte ski. Ikke godt. Indtil videre fungerer hun super som barfodshest. Okay. Hun har ikke været særlig ømtåget til trods for, at jorden er frossen. Og hun går gennem dyb sne uden problemer. Det er faktisk en ret stor lettelse. Jeg vil snart til at kigge efter et par gode boots til hende, som hun kan bruge ude på asfaltvejene, der kan være lidt hårde ved hovene. Forhåbentlig fortsætter både smeden og jeg, og især Syrpa, med at være tilfredse med barfodslivet. Og så har det jo altså ikke været så nemt at komme til at træne, som jeg plejer med hestene. Men jeg vil jo stadigvæk gerne lave noget fedt med dem, og her har jeg forsøgt mig med at lægge sådan nogle høkops ned i den her 1000 liters tank med nogle brændestykker i, som de så musler rundt efter. Det var meget fedt. Det sidste, jeg lige vil sige lidt om, det er dækken, fordi at Valdemar har været lidt frossen. Det er super godt, han er god til at gå i læ og alting, ligesom han gør her. Men nogle dage har det virket til, at han har frosset, når han ikke lige har stået i læ. Især på dage, hvor han er blevet lidt våd af sne. Og derfor har jeg givet ham dækken på en gang imellem. Taget det lidt af på efter bedste evne. Den største ulempe ved det her dækkenshow, det er, at nogle af de andre heste, de synes simpelthen, det er så mærkeligt, når Valdemar får dækken på. Og så gør de det her, og de jager ham rundt. Og der har jeg altså simpelthen lige blandet mig og været sådan, heste, det skal I ikke. Fordi ellers så får Valdemar jo aldrig et roligt øjeblik. Prøv nu at se her, altså totalt gang. Bare vid, at det fik en ende kort efter. Så vil jeg smutte for nu. Tak fordi I så med. Hej hej!